Hej og velkommen til den her video. Så jeg har lige været nede i Bilka og købt en sort hårfarve. Jeg tænker sådan at farve hele mit hår sort, fordi det er sådan anden gang jeg har farvet det sådan lyserødt. Og jeg synes bare det ser sådan lidt dødt og vissent ud. Så nu tænker jeg at prøve noget nyt. Jeg har jo været sort håret før til jer, så nu tænker jeg bare at vi skal gøre det igen. Så jeg mødte faktisk min far nede i Bilka. Det var faktisk meget fedt at se ham igen. I forhold til, at jeg ikke ser ham særlig meget, fordi at han har jo aftenarbejde. Men ja, jeg tænker lige bare, at vi ses, når jeg er hjemme. Og så går vi i gang med den her dye my hair. Okay, så nu er jeg kommet hjem, og jeg har lige fået klædet om. Vi har desværre ingen vaccine, så det skal jo nok blive fedt. Men lad os egentlig bare komme i gang, tænker jeg. Se om det hele er her i. Jeg har prøvet at købe en hårfarve, hvor at, det halve af det manglede, så måtte jeg ned igen. Så. Okay, her har jeg i hvert fald bøtten. Og det her skulle gerne være... Det her det er den der balsam-ting, der skal i bagefter, tænker jeg. Fordi der står to her, så det her det må vist nok være farven. Og så er der også handsker her. Det er super fedt. Så kan jeg lige få handsket over den her også, sådan at der ikke går hårfarve ind i mit sår. Okay, jeg er virkelig spændt på, hvor sort det her det bliver. Hvis man kigger på selve pakningen, så bliver det vist rimelig sort, og jeg er jo allerede sådan sort herom bagved. Men hvis man kigger på mine udgroninger, så ser det ikke særlig pænt ud. Lad os egentlig bare få blandet de her to. Så er den nogle rystet, og det ser allerede sådan helt grå ud. Men må det ikke håbe, jeg får grå hår. Okay, det er ikke engang sort. Det er sådan gråt. Og det er derfor, det er en rigtig dårlig dag ikke at have vaccine. Fordi at, ja. Look at that. Så nu vil jeg lige få det her skyllet ud, og så vender jeg tilbage. Okay, så nu har jeg lige været i bad og fået andet tøj på, så det her er egentlig det færdige resultat. Ja, jeg er faktisk ret godt vild med det. Så jeg tænker sådan, at jeg faktisk skal klippe mit panor. Okay, så det her det er så resultatet ved at gå efter en TikTok-trend, eller hvad man kalder det, noget man har set på TikTok. Så her er det færdige resultat i mit hår. Jeg synes også, det blev ret pænt. Så ja, men jeg prøver lige at rette det her til, og ja, så vender jeg egentlig bare tilbage, når det er hver sin side, så nu skal jeg lige vente til at være pandehår igen. Så ja, jeg synes, det er blevet ret pænt. Jeg skal sammen med min kæreste i morgen, det var sådan noget spise. Jeg håber, I kunne lide den. Vi skal og også noget, der hedder pizza bag i min næste video. Vi har hørt noget om, som vi gerne vil prøve. Se, om det... Og så må I sove godt. Eller have en god dag, hvornår I vil have en video. Så min næste video. Hej. Til en